tidlig morgen her, og vi er ved at lave klar herhenne til vores morgenmad. Og jeg er på vej ned for at meditere lidt, men gå ved om der allerede er nogen. Jo, der er allerede i gang med at lave qigong hernede. Der er solen stået op. Så i løbet af ikke så lang tid, så vil solen også stå op herovre. Og her er der en dejlig lille hytte med puder, hvor man kan sidde og meditere. Så her vil jeg sætte mig over. Får en lille stille morgenmeditation. Ja, så er vi i gang med at gøre klar til dagens undervisning. Og ja, her skal jeg sidde, og her står Helle, og vi mangler lige at få sat en tavle op. Det giver mest ud med et ord. Så hvis du har lyst til. For at vi kan hele denne her stressmasse op, så for at vi kan gå ind i denne her fase og have denne her succesrig, så skal vi have adgang til forskellige bakterier, vi skal have adgang til forskellige svampe, og vi skal have adgang til forskellige vira. Det er derfor nogle gange, så har vi fået forløst et traume, men vi har ikke fået stressmassen ud, fordi der var nogle bakterier, eller nogle vira, eller nogle svampe, vi manglede for at kunne rense det ud. Derfor så er det rigtig godt at være sammen med folk, som fejler et eller andet, fordi så kan man tiltrække lidt svampe og lidt vira og lidt bakterier, sådan at vi kan få renset stressmassen ud. Hvad siger du, Barbara? Det var derfor, han snød næsen i viskestykket i går. Det var derfor, han snød næsen i viskestykket i går, så vi kunne få lidt glæde af... Så hvor er det så der hvor vi tager penicillin, det er når vi ryger ind i denne her fase, når vi er i helingsfasen, det er der vi tager penicillin. Så i det øjeblik vi begynder at tage penicillin, så stopper vi simpelthen helingsfasen, og så får vi ikke afsluttet helingen, og i aller værste fald så bliver vi retraumatiseret, og så bygger vi stressmasse op igen, og så skal vi igennem helingsfasen igen. Betyder det, at jeg er imod penicillin? Nej. Hvis jeg er ved at dø, så tager jeg penicillin. Så længe jeg ikke er på gravens rand, så vil jeg ikke tage penicillin eller sulfapræparater eller andet. Fordi så er kroppen i gang med en helingsproces. Problemet er, at nogle gange, så er den stressmasse, den er blevet så stor, at vi kan dø af helingsprocessen.